Det er jo så alle sammen. Så er vi tilbage igen. Nu der er vi lige på vej ud og kører mountainbike ud ved Rævebakkerne. Så I ser nok, at vi klipper lidt i den, til at de ikke skal vente så lang tid. Så kunne man gå lige til hej til seerne. Ja, han er sgu egentlig sådan dejlig en. Men det går cirka 5 minutter herfra, gør det ikke? Og så er vi der. Mindre vi tager den lange vej. Men her kommer vores intro. Dam! Er du ikke ham der? Er du ikke ham der? Er du ikke ham der laver den der, du ved noget? Jeg kan ikke lade være med at lave hip-hop musik. Kan ikke lade være med at droppe rim. Hej. Så er vi sgu snart derovre, hvor vi kører mountainbike. Det går cirka 2 minutter herfra, ikke også? Så cirka. Ja. Så vil jeg også bare for eksempel sige noget her, sådan noget, hvad vi gør. Vi laver flyvehop og alt sådan noget fuck, og så kommer der er også en Askers video ud senere. Forhåbentlig. Og husk at stille en masse spørgsmål. Så bare stil en fucking masse spørgsmål. Nå, så er vi der. Er det ikke lige der? Jo. Så kan I lige se, hvad for nogen vi kører ned af. For satan der. Og det er lige her. Og så bakkerne, de er lige der. Og så kører vi nok ned ad den på skift, og så viser vi jer lige det. Så, og vi regner med, at der cirka ryger en video ud hver dag eller sådan noget. Og hvis vi ikke sådan rigtig har tid og sådan noget, så skriver vi det lige, eller så laver vi en vlog om hvorfor vi ikke kan og sådan noget. Men jeg klipper lige lidt med i den, så jeg kommer nok til at se lidt mere. Hej. Så er vi tilbage igen. Og det er så banen. Eller bakken, må det så være. Kommer du herhen, så kan vi bare se måske lidt bedre. For satan der. Men det er sådan den, at vi skifter med, og så klipper vi. For hvis jeg kører, så når jeg den, så klipper vi, og så er det Kromans tur. Så, men bare stille nogle spørgsmål forresten, også i chat, eller kommentaren. Hvis I har nogen, og så skal vi nok besvare dem. Så, men nu kører jeg lige. Så er vi skulle komme til Kromans tur. Lige efter min tur. Han tager selvfølgelig den samme bakke. Hvor der er et lille flyver bliver der. Så. Men efter, der tager vi nok den der siden af. Den her. Og der flyver op lige der. Det er nok lidt større. Og så, jeg ved ikke om du gider. Ja, jeg kan sagtens prøve at tage den. Okay, så prøver vi også den anden bane. Og det er den her. Og så er et lille sving lige der. Og så kommer man op her igen. Men nu skal Kroman køre. Kroman, er du parat? Nej, fuck det. Fordi jeg siger dig, jeg får ondt lige så snart jeg kigger på den. Kom nu. Mountainbike, det er så også noget af det, vi laver i fritiden og alt sådan noget. Jeg har for eksempel lige fået den her med mamma og morfar. Og så fritid, der spiller vi også meget om computer og sådan noget. Men I hører til lige om lidt. Klipper lige lidt mere. Hej igen alle sammen. Ja. Og vi laver nok MV3 videoer og sådan noget MV2. Og så Black Ops 2 og Call of Duty Ghost og alt sådan noget. Hvis I har nogle gode spil, så vil vi gerne prøve at tjekke dem ud. Og vi vil også gerne købe dem for den sags skyld. Hvis det nu skulle være det. Men I kan også er der som ven på Facebook, hvis I vil se lidt mere til os og sådan noget. Men det håber vi selvfølgelig. Det er jo alt sammen. Nu er vi tilbage igen. Og så skal den her lille satan også køres ned af. Lille. Nå, den er højere end dig. Der er så meget, der er højere end dig, Renner. Jeg kunne næsten ikke lade være at grine.
Er det ikke et blåt øje, du har der? Nej, det er det faktisk ikke. Er det ikke? Jo, det er det. Nå, men så tager jeg den her lille satans. Ja, så er det sgu Krumans tur en gang til. Men jeg tror lige, jeg går ned på det her bump, til vi kan se lidt mere. Så, jeg går lige ned, Kruman. Du skal passe på hullet. Du kommer bare! Var fint? Ja, bare røven sidder fast. Ja, kør nu for helvede. Flyver for helvede. Nej, fordi det går ikke godt, når jeg gør det. Okay. Men så ser jeg nok lige om lidt, at jeg kører ned den derhen. Ikke den der, men den derhen. Så, men vi ses. Ja, Hej. så er det den blå smølfstur. Sådan der. Hej alle sammen. Men han skal ikke tage den der. Han skal tage den der. Med et sving lige der. Håber han rammer træet, der står lige der. Den her. Ja. Og så den er stejl. Ja. Så er det den blå smølfstur. Sådan der. Hej alle sammen. Men han skal ikke tage den der. Han skal tage den der. Med et sving lige der. Håber han rammer træet, der står lige der. Den her. Ja.